Her er Anna. Hun blev lige fanget ude i en sommerby. Men det er slet ikke et problem, selvom hun går med høreapparater. Jeg ved, hvorfor Anna ikke er bekymret. Lad os kigge på det. Dette er Aquaris på 4 minutter. Anna går med Aquaris høreapparater. Aquaris er det første rigtige vandtætte høreapparat fra Siemens. Og vandtæt betyder ikke bare stinktæt, men helt vandtæt. Lad os kigge på detaljerne. Den første beskyttelse er selve huset på høreapparatet. Huset er bygget op som en flaske. Traditionelle høreapparater har masser af åbninger og revner, som kan påvirke elektronikken med fugt, sved og vand. Aquaris er helt anderledes. Ligesom en flaske er der kun én enkelt åbning ind i høreapparatet, og den åbning er batterikammeret. For at forhindre vand i at trænge ind i batterikammeret, er der anbragt en silikonepakning i kanten af batterikammeret. Men zink-luftbatterier skal jo have luft for at kunne virke. Derfor har Siemens indbygget en speciel membran i batterikammeret. Den virker på samme måde som Annas vandtætte sportsjakke, der afviser vand, men lader luft komme ind i eller ud af jakken. Okay, batteriet er beskyttet. Hvad med mikrofonerne? De virker på samme måde som Annas trommehinde. Den er jo følsom over for lyd, men lukker af for vand og sved. Her anvender Aquaris en meget tynd beskyttende membran over hver af de 2 mikrofoner, på samme måde som trommehinden. Membranerne er beskyttet af et dæksel, som også beskytter imod vindstøj og berøring. En anden vigtig komponent, der skal beskyttes, er højttaleren, eller telefonen, som den også kaldes. En svømmetur er ikke længere et problem for Anna. Fordi ørekrogen eller huggen er sat sammen med en speciel svømmeprop, holder Aquaris 100% vandtæt. En nanobeskyttet membran i lydstudsen beskytter telefonen, og en ekstra pakning laver en tæt forsegling imellem huset og elektronikken, så vand slet ikke kan trænge ind i huset. Her er Anna på arbejde. Hun sætter gamle møbler i stand. Wow, der er rigtig meget støv og skidt i luften inde på værkstedet. Men som du nok har gættet, er det ikke et problem for Anna, fordi Aquaris lukker helt af for støv i elektronikken. Aquaris opfylder endda den internationale standard IP57, som betyder, at den kan klare 8 timer i et støvskab og 30 minutter nedsænket i vand på 1 meters dybde, uden problemer. Nu når vi taler om støv, skidt og vand, Anna kan også roligt tage sine Aquaris høreapparater på, når hun slapper af på sin mountainbike. I sådanne krævende situationer var hun altid bekymret for, om høreapparaterne kunne følge med, eller om hun ville tabe dem. Det er hun ikke længere, fordi Aquaris også har en helt ny overflade på ydersiden af huset. Den bløde, fleksible gummioverflade fastholder Aquaris på øret. Pas på, Anna! Godt gået. Når det virkelig ser slemt ud, bruger Anna bare sin sportsklip, som fastholder Aquaris på øret. Det ser virkelig ud, som om Anna har fundet det perfekte høreapparat med Aquaris. Nu kan du bare slappe af, Anna, og nyde livet uden begrænsninger.